I det, som vi kan kalde vers 2, der hvor man starter med at synge Everyone is special in their own way, der skal man starte med at spille her på E. Der står, tonen står ligesom herop. Der står E og B. Dem skal man spille på samme tid, så det lyder sådan her. Og det man så bare gør, det er faktisk, at man begge køller rykker bare lige en takt til venstre, så man nu spiller på D og A. Og dem skal man så også spille på samme tid. Og sådan står man faktisk bare og skifter imellem dem og dem. Og ryk ned. Og ryk tilbage. Og ryk ned. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og det er faktisk bare det, man spiller. Men dog ikke helt. Der er lige noget, man lige skal spille til sidst. Man spiller altså det her. Og så skulle man faktisk bare slutte af med at spille en gang her. Men man spiller dem faktisk lige begge to hurtigt efter hinanden, så det lyder sådan her. Så sådan slutter den ligesom, at man lige spiller dem hurtigt til sidst. Jeg prøver lige at sætte noget sang på, så kan det være, at det er lidt nemmere at finde ud af, hvornår det skal spilles. Så man starter faktisk inden, at sangerne de starter. Så man starter ligesom med at slå det her an og spille på de her to. E og B. Man spiller sådan her. Everyone is special in their own way. We make each other strong. Each other strong. We're not the same. We're different in a good way. Together's where we belong. Så der kom lige lidt hurtigt til sidst efter hinanden. Så det er sådan, man spiller frem og tilbage, og lytter godt på, hvornår man skal gå frem og tilbage i forhold til, hvad sangerne de synger. Yes, god fornøjelse.